I 1983, der skete en ulykke. En mand med en rød næse, en blå tand og nogle lange hængeklunker blev født. Morten Tingnes. Det var jeg selv. En kraftbakke gør før Morten Tingnes. Jeg skal lige have et shot på det. Det er meget roligt, der kommer mange af dem her. Nej. Der sker det. I løbet af de 13 år, der er sket nogle ting, og jeg kan ikke gennemgå 13 år. Så jeg vil gennemgå de mest essentielle ting. En aften står jeg på Meatpackers, og jeg er sættende fuld. Men jeg gider stadig ikke at høre på Tingens sorte musik, der kører ud af bilen fuld. Jeg tænker, at han spiller sådan noget uts. Og der er et menneske på dansegulvet, og det er en stor pige. Og hun er, nu ved jeg godt selv, at jeg er stor, så jeg kan ikke stå og køre den der, men hun var rigtig stor. Er hun mig i aften? Nej, desværre. Heldigvis. Hun står og danser, og hun er svedig, og hun danser videre. Og hun bliver mere svedig, tænker han laver den der, hvor han lige blinker til, kører lige hånden ud mod den. Og hun danser videre alene. Tænker du kommer herhen? Så sker der det, at hende der, hun får et papirlap stukket i hånden af Tinge, med en kuglepind ved siden af. Og hun skriver sit nummer. Der står Bettina over nummer. Meatpackers Bettina. Så tænker jeg skal simpelthen se, hvad der ender med en pige, der er så stor i forhold til fyr. Hvad sker der nu? Tinge og Meatpackers Bettina, de fik noget kørende. Det var meget tæt på, at Tinge han ikke skulle have peber i dag, på grund af hende. For det var noget seriøst, de havde kørt. Det blev til 3 dates. Så fandt Bettina ud af, at der også var nogle ulemper ved Tinge. Blandt andet, når han sover, så lyder det sådan her. Så det er ikke andet at blive talt eller et eller andet år. Så Tinge, desværre lykkedes det ikke med Meatpackers Bettina. Hvis vi tager nogle andre ting, hvis vi skulle tage dig som person, Tinge, så er du delt meget op i 3 dele. Der er Morgenstund, du blev uddannet pædagog, og dyb respekt for det. Det er pædagog og vigtig uddannelse. Og så har du jo så fået et rigtig godt job nede i vuggestue. Og Tinke, han i dag sidder lige så stolt på bordet og forklarer os, hvordan man gør det i vuggestue. Fordi jeg siger, hvordan kan du holde til så meget lort på dit arbejde? Tinke, han siger det meget nemt. Når Lukas han går forbi, og han er skidt i bukserne, så hører man en med, jeg tror, han nok går på til sidst. Det er nemlig det. Tinke, han går forbi Lukas. Han har duftet. Det lugter af lort, det der Lukas. Han går hen til Lone, hans kollega Lone. Jeg tror, Lukas han har et problem. Kan du hen og snakke med Lone? Men Tinke, han hopper glædeligt ud på fodboldbanen. Tinke, han er vuggestuens svar på Mourinho. En taktik. Og du er genial, Tinke. Og på den baggrund vil jeg godt takke Lisa og Lise, de to dejlige medhjælper snart afsted. Ja, Lisa og Lise, det er de to søde kollegaer, som klarer alt det. Ja. Så er Tinke kommet hjem fra vuggestuen. Så har DJ Tingelicious, world famous. Han har jo fået sin egen DJ-pult derhjemme. Hvor mennesket, han står og spiller. Altså han står og scratcher for sig selv derhjemme. Lyder rygterne på fra roommaten. Når det så er, at han har scratchet lidt. Når det er, at han har scratchet lidt, så laver han lasagne. Hvis der er nogen, der nogensinde har fået Tinges lasagne. Han har altid lasagne. Og den lasagne, det er meget nemt. Og det er kød. Og det er plader. Hvis man er sindssygt heldig, så er der salt i. Og hvis Tinke han har haft en rigtig god dag, så er du også nogen på lasagne. Utrolig lækker Tinke. Så del 3 Tinke. Det er så, når du ligger til at sove. Og det der, vi vælger og veninder, vi har en formodning om, det der, det går galt. Det der, hvor du ligger og bliver kval i en anden om natten, når du slukker, det skal du få gjort noget ved. Det er bare et godt råd. Okay? Tak. Vi kører langsomt videre. Vi har jo selvfølgelig også en lille historie om Tinke. Det var for nogle år siden, da vi gik på HNX. Der var vi til en fest sammen. Så Tinke han begynder at rave i mine lommer, og jeg tænker ikke over det. Det var en sjov fest. Så fik jeg ud af, at min bilnøgle var det væk.
Og Tinge, han er sandsynlig med fuld. Så har Tinge taget alle de venner, der har lyst til at se på festen. Dem har han taget med i hans taxa. Skrådstræk i en bil. I en ordentlig promillestorm. Virkelig god grund. Tinge, han kører rundt. Han kører til Lystrup. Han kører rundt i Rigskov. Han kører sgu også lidt på Salsbar. Det synes han, bilen skal holde den. For der er jo ikke noget politi. Så det var pisse klogt, Tinge. Med en promille på 3,2 eller sådan noget. Så Tinge vælger at stjæle min bil. Hvorefter næste morgen, jeg har stadig ikke fundet af det. Så bliver der ingen til mig fra Tinge selv. Jeg har lige en nyhed til dig. Jeg har din bilnøgler. Nå. Jeg har kørt rundt det meste af dagen, men jeg kommer med nu, er det så ikke godt. Tinge. Men Tinge, jeg er bare glad for, at du ikke fik sådan en plet på din straffetest, så du ikke kunne skifte nogle lortebøger den dag i dag. Så tak for det. Udover det, så kan man jo egentlig også, hvis man skal være lidt positiv for Tinge, rose ham for, at det er jo en rigtig god fyr. Det er nok grund til, at der er så mange mennesker her. Det er jo en fyr, der kan sætte gang i hvert selskab. Nu har jeg prøvet at få ham med til familiefester og så videre. Og de eneste venner, min mor egentlig spørger, min mor og min brødre, min bror og min far og dem, det er hvor er Tinge, og det var der fandme der en grund til. Så vi giver lige Tinge et ordentligt klap, fordi han er fandme med med festen dyr. Så sker der det, at til enhver festival, der tilhører en fødselsdagssang. Og jeg har gjort dig tjeneste. Og allerede forberedt fødselsdagssangen for dig. Så lige om lidt, så synger vi en, der hedder Tinge her fødselsdag, og så videre. Det første instrument, det er, hvor vi scratcher alle sammen, hvor vi gør sådan. Og det gør vi alle sammen. Det næste